Hej så og velkommen til denne video. I dag skal vi lave en video om en glitch. Okay. Så det var sådan en Black Screen TV røvhul. Han glitchede vores YouTube-kanal. Det var det glitch. Så han gik ind på vores YouTube-kanal og alt muligt shit. Trykker på den her 100.000 gange. Og så mistede vi sådan en af de 20 subscribers. Det er et mirakel. Men vi har endelig fået dem tilbage, og jeg blev sgu pisse sur. Så, men nu har vi fået de 104 subscribers tilbage, så ja, det er jeg meget glad for. Så, Black Screen TV. Jeg finder sådan 400, vi vender bare op 100 gange. Jeg vil bare gøre sådan her til